stadig på vores Balkanrejse, og nu er turen altså kommet til, at vi er i Nordmakedonien. Yes, og nærmere sagt hovedstaden Skopje. Og vi skal ud og se en masse flotte ting, og jeg er meget spændt på det. Og husk at abonnere og give et like. Indtil videre, så er vores holdning til den her by rimelig positiv. Jeg synes virkelig, det er en flot by faktisk. Synes du ikke det? Jo. Det er virkelig flot, og fæstningen deroppe, det er den, vi skal overse nu. Signe? Jeg er simpelthen nødt til at sige, at jeg er træt af sightseeing, men jeg er nødt til at gøre det for at sige, at man har oplevet et land, men det er ikke min stærke side. Du kan fandme ikke komme til Skopje, og så ikke være her og så sige, at du har set Skopje. Den tæller ikke. Mathias havde fundet denne her indgang til os. Ja, det er ikke her, man kommer ind i hvert fald. 5 minutter fra. Det her, det er oprigtigt sagt det dødeste sted, jeg nogensinde har været i mit liv. Der er ikke et øje. Vi har nået toppen, og det er helt færdigt. Det er helt færdigt. Prøv lige at kigge der. Hvad sker der? Hvad, må man ikke komme derop og stå? Nej, det tror jeg, man måtte engang, fordi der er sådan en kikkert deroppe. Ja, det tror jeg ikke, det også. Vi har lige set en stå deroppe, har vi? Det ved jeg sgu ikke. Men ja, ikke i dag. Nej, det er sgu meget flot. Ja, det er altså. Så indtil videre, der har vi interageret med 2 mennesker, der ligesom bor her. Og de begge to har kun nogle ord på dansk. Den ene havde en søster i Brøndshøj, og den anden havde en søster i Nivå. Og de kunne sindssygt mange danske ord. Altså. Ja, det her, det er nok det mest danske, vi har været i, tror jeg. Og de har sygt flotte magneter. Signe har allerede købt sin. Mathias er svært ved at beslutte sig. Jeg hader det her magnetvis. Ja, du går for meget op i det, men du skal bare tage en flot. Jeg har sgu heller ikke fundet, jeg er ikke lige så heldig som dig, bare lige fundet den første og bedste. Normalt er det mig, der plejer at være hurtig med det her. Ja, ikke i dag. Så er der drinks for alle pengene. Nu er det ikke så, der siger bange lige pludselig. Hvad sker der for det? De har været sygt billige, mand. Ja, det passer også. Det er ingenting, de her drinks. What the fuck? Sygt. Det var sygt nok. Det har jeg aldrig fået, jeg skulle se mit liv med. Nå, men vi sidder på det her sted, Lokomatis, hvor man lige kan få de her rigtig gode desserter. Og så en drink. Yes, og sidst vi fik de der Lokomatis der var vi i Grækenland. Ja. Wow. Og de smagte røvgodt. Og vi har fået dem med Oreo og banan, så mums. Mums. Lad os spise. Skål. Altså. Hvad siger vi, var? Er det lækkert? Fuldstændig lækkert. Jeg tror, det gule, det er banan, og det brune, det er Oreos. Signe, hun lader smage lidt Lokomatis, så lad os se, hvad det kan. Ryster man med hånden, Smager det godt? Mums. Denne her by, det er nok den by, jeg har besøgt med allerflest virkelig flotte og virkelig store statuer. Og her der får I lige dem alle sammen. Den her statue, vi ser her, det er en statue, som uofficielt bliver opkaldt efter Alexander den Store, som var en eller anden makedonsk konge, ikke? Den er 14,5 meter høj, så det vil sige, at det giver den faktisk en top 10 placering over de største statuer i Europa. Sejt. Det er sygt nok. Den er også kæmpe høj. Og prøv at høre, de har sygt mange høje statuer i det her land. Ja. Vi har sat os på den store plads, Makedonia. Hvad hedder den? Makedonia Square, tror jeg. Makedonia Square. Og der er sådan søde, løse hunde. Ej, de er virkelig søde. Ja. Og så er de bare gode venner. Nå. De har været der lige siden vi kom, faktisk. Ja, så vi kom for lang tid siden. Så de er ikke, de har nogen ejere eller noget. Det ligner bare, de hygger. Søde hunde. Ej. Mathias. Ej, what the fuck? Hej, Huni. Vi har så fundet af, at det røde mærke, de har i øret, de her hunde, det betyder, at de er vaccineret og steriliseret, selvom de er løse. Så det er jo meget godt. Der er styr på det. Vi er simpelthen kommet til Frankrig. Det vidste de ikke, var. Vi løjer for, at vi ikke er i McDonald's Frankrig. Ej,
Vi er sgu stadig i Makedonien. Og ved du hvad, det er typisk, at sådan nogle steder her har sådan en triumf. Det er der fucking mange, der har. Det hedder Rumænien også, mener, ikke? Den er vildeste Frankrig, men den her, den er fandme flot. Det synes jeg. Den er. Like lige hvis det der, det kommer direkte fra London af, den der bus. Det er sådan der. Ja, han var sgu ikke tilfreds, du. Nej, men jeg er heller ikke tilfreds med, at de stjæler Londons busser, mand. For dem, der har set alle vores andre videoer i Balkanlandene, så er det ikke meget unormalt, at vi kommer til at gå ind i center nu. Og det er der en grund til det, fordi at det er i centrene, de gode supermarkeder ligger, og vi elsker supermarkeder. Nyt land, nyt indkøbscenter. Ramstar. Let's get in. Let's get in. Overvej lige nogle kødpølser, de har her. De er fandme store. Du kan også få en Coca-Cola, gryde og tallerken, hvis det skulle være noget herinde. Det her land, det forstår sig på at sælge mange oliven. Og det er noget, jeg elsker. Mums. Vi har fundet det her, så Kinder Trunky, der vi ikke set før, så det skal vi smage. Prøv at se her. Jeg kan trylle. Vi har fundet et forladt piratskib, som man kan gå ind på. Ja, det ser nice ud. Det kan være, at jeg bliver den første chauffør i et piratskib. Kaptajn? Ja, kaptajn, mand. Hvad siger man, Kat? Ej, det ser helt flækket ud. Ej, det er fandme også. Ej. Okay, helt enkelt, ikke? Ja. Hvad fanden vi har været brugt til på det? Jamen, jeg synes faktisk, der var reklamer for sådan noget casino. Ej, hvor er det sindssygt. Ej, jeg vil ikke turde gå ned. Vil du godt tør du gå ned? Altså, jeg er mere bange for, at trapperne de flækker eller noget. Det er metaltrapper, så det tror jeg faktisk ikke, de gør. Okay. Prøv at komme, sig. Kan du se? Ej, hvor er det klamt. Ej, hvor er det klamt, ja. Ej, hvor er det sygt, det her. Hvor er det klamt. Er der rigtig meget? Man kan ikke gå helt ned. Den er ikke gået i stykker der. Okay, sygt. Vi skal ikke gå længere ned. Er du sikker? Fuck, hvor er der klart. Ej, nu prøver vi at gå ovenpå. Okay, det ser bedre ud. Det ser bedre ud. Ser det bedre ud? Ja, det vil jeg sige. Det ser bedre ud. Man skal ikke passe på. Jeg stoler ikke et skid på det der gulv. Nej, det gør jeg heller ikke. Men det ser trods alt bedre ud. Ej, flot by. Ja. Det er mig, der er kaptajnen. Ej, jeg tør sgu ikke. Ej, hvor er det sygt, det her. Okay, herover der ligner det 100%, der engang har været en bar af en art. Det tænker jeg, at der har været. Og så et hul til vasken. Ej, det er jo sindssygt, det her. Ja, skal vi komme ned? Ja. Vi har fundet en anden indgang til skibet, men der skal man altså over den lille bro. Tør du godt det? Ja. Okay. Jo, okay, det tror jeg sagtens, du kan. Ej, det her, ikke? Prøv lige at kigge. Det går ikke, det går lige sådan en Titanic eller noget. Wow. Burger stuffed with cheese, mushroom and bacon. Og det er lige sådan en for dig, faktisk. Vi skal finde vores aftensmad nu, og vi er lidt ude noget traditionelt, tror jeg. Ja, jeg er sgu ikke. Ja, jeg er. Så sidder vi her og skal spise mad. Det er blevet sent. Hvordan har du det, Signe? Det har bare været en fantastisk dag. Altså, og jeg elsker den her by. Er du glad? Virkelig lækker, ja. Godt, Signe. Det er en god dag. Og vi har bestilt sodavand. Signe har en Sprite. Jeg har en Coca-Cola. Og vi har fået selskab af en hund, der sover. Nå, nu har vi fået vores mad. Jeg har fået det her, som er sådan en
bønneret, som er faktisk deres nationalret i Makedonien. Og så har jeg fået noget brød med noget, der hedder kajmak, der er noget traditionelt, smager lidt surt i det. Og Mathias har fået en pulled pork sandwich med nogle fritter. Mumsmuld. Vi har spist op, og maden den var 10 ud af 10. Den var sgu god. Fucking bedste mad, vi har fået nærmest. Ej, virkelig det her mad, og det der brød. Det her 50 kroner, det der 25 kroner, og det her regner vi med var sådan noget 20 kroner. Så vi spiser lige for under 100 der. Det er sgu meget fint. Det er vores opgang, og vi skal med det her. Jeg hader sådan en elevator. For den led. Jeg er ikke glad for dem. Men hende vi leger lejligheden, hun sagde, it's old, but it works. Ja, hun sagde også, grund til, at hun ikke ville bo her, det var på grund af elevatoren. Ja, prøv lige at se. Altså, det positive er, at den kører sgu da meget hurtigt. Ja, den er sådan okay hurtigt, men jeg er ikke glad for sådan her. Og den eneste grund til, at vi tager den, er, fordi vi bor på 5. etage, og vi er dovne, så vi går ned, tager elevatoren op. Ja, i biograf, der gik vi rent faktisk op hver gang. Okay, det er ikke her. Er det her? Er det ikke her, please? Jeg troede faktisk, det skulle dø der. Den her dør er så sikret, at der er både en overlås og en underlås. Og nu kan det godt være, at I så opgangen, og elevatoren var helt lortet, men vi bor altså i en meget, meget fin bolig. Vi bor på sådan noget privat lejlighedsnået, som er rigtig fint til prisen. Vi har et lille køkken her. Ja, hvor hun har efterladt nogle snacks. Ja, hun gav os sød. Hende der ejer det, hun var virkelig sød. Så har vi et stuesoveværelse med et fjernsyn. Og det viser både Netflix, hvis man har en bruger selv, og YouTube, så det er virkelig, virkelig fint. Luksus. Og et flot maleri derovre i hjørnet også. Og så har vi vores badeværelse, og det er også bare fint. Der er shampoo og showergel. Ja. Vi vil også tage af for den her video. Tak fordi I har set med, og hvis I vil se den næste video fra Skopje, så skal I abonnere og give et like. Giv et like til videoen, så bliver vi rigtig glade. Vi ses i næste video.